Ja, det ved jeg, hvad for til næste gang. Nu har jeg lyttet lidt til de knækkede blomster her derhjemme på YouTube, ikke? Og de synger jo fantastisk. Jamen, det gør de jo. Det er jo nogle protestsange, som også gamle sangere, de har sunget og det, som de har bare har lavet om til deres egen version. Og det er jo protestsange, der omhandler socialt udsatte og hjemløse. Og det skal være nogle øjenåbne, både for de almindelige borgere og især for politikerne. Allerede nu så er vi lidt på sporet af, hvad de knækkede blomster er. Men altså, du Robert, du er jo så manager. Hvad består dit job i så? Hvad gør du? Jamen, det er at prøve at direkte få kontakt til pressen og de forskellige lokalradioer. Jeg prøver også at få Sjællandske Tidende til at komme herned. Men jeg har bare ikke hørt noget fra dem. Og så den eneste, jeg har fået lykke mig på få herned til, det er så Dejren. Og det er altså kun der for at gå. Se, der skete af for Søren simpelthen, ja. Men nu kan jeg se, at du tropper folk. Tak for, at jeg skal lige ind og være på. Så får vi lige hen og åbne alt det her. Det gør det. Ja. Skulle det være Thomas Hartmann? Nej, Thomas Wagner. Ja, der var Hartmann, det komponist Wagner. Ham der med operaen, er det dig? Nej, ikke helt, og heller ikke før Wagner. Det er kun på amatørplan. Men du har været med i de knækkede blomster, ikke? Det er mig og så min hoved der er stifter, ja. Det er det. Og jeg får også input fra hende, kan man sige. Og så er jeg arkitekten et eller andet sted, der ligesom sætter ordene sammen der, ikke? Til de knækkede blomster. Og det er så, i kor de knækkede blomster, ikke? Altså, og det er primært egen tekst og melodi, ikke? Ved du hvad? Skal vi ikke gå indenfor? Fordi jeg kan høre, at vinden tager i mikrofonen. Ja, men hvor er det herligt at se på? Det er jo spørgsmål, om hun ligger ellers ryger, om hun vil blive ramt og sådan noget der. Det har jeg svært ved lige at forholde mig til. Hvad siger du? Jamen altså, det kan man ikke... Jamen hun er chef. Jamen det kan man ikke afvise, da jeg bruger lige ikast. Sagde trollefar, at den lille øllebolle sagde bare, hvor vil en otter på en til trolle? Trollefar, trollemor, lille øllebolle. Ups, sagde trollefar, men den lille øllebolle sagde bare, bæh! Yeah.
Tak for gælde,